det, hvad jeg kalder mine græske motiver, det er nogen sådan grækerne, de havde jo renaissancen, hvor de tog det nøgne menneske frem, og humanismen og det nøgne menneske, og de er der så forskellige mennesker, så forskellige, men her kunne de have blot, hvor det har ingen jord, så når man det ikke realistisk, og så er der en eller anden farvet, der har en engel er jo heller ikke til, men det er sammen ikke rigtigt til, men alligevel til i en have, hvor vi mødes med folk og slapper af og hygger os sammen. Det er det, man tænker, ikke? Eller, og det kan være, det er for dit og for at spare, hvis man vil hjælpe. Og det er sådan en frodighed og glæde det lige. Men nu har Danmark jo også givet nogle penge til Grækenland, så kan de jo blive nævnt her også. Og det er sådan, man ønsker sig ikke, at folk skal finde mødes og slappe af. Og her er der så tre musikanter,